Hej alle sammen, og rigtig hjertelig velkommen tilbage. Jeg har været væk et stykke tid, og det føles bare som 100 år, og jeg har virkelig, virkelig savnet jer. Jeg har en ny video programmet her i dag, og det bliver en 10 ting, I ikke vidste om mig. Jeg tænkte, at kanalen havde brug for lidt sådan her, efter alt det her tomrum, jeg har givet jer. Udover selvfølgelig Kat Von D-videoerne fra Sephora, som virkelig, virkelig var en kæmpe, kæmpe oplevelse, som jeg ville ønske at komme igen. Og til jer, der ikke var der, så vil jeg håbe, at I nyder videoerne, som jeg har lavet der omkring Kat Von D, fordi at det var virkelig, virkelig fantastisk. Og til jer, der kom og sagde hej rigtig, rigtig mange gange tak. Det var en super fed oplevelse at dele med jer. Men som sagt, det her skal blive en 10 ting, I ikke vidste om mig. Så tænk bare, at vi skal hoppe i gang. Den første ting, I ikke vidste om mig, det er, at dengang jeg var lille, så lavede min søster og jeg faktisk et band, som vi kaldte Supertopform. Hvor det var, vi faktisk sådan decideret lavede koreografi og tekst og faktisk et album, som det var, vi udgav og optrådte med. Stort set hver gang vi havde gæster, så Supertopform eksisterede faktisk dengang, og hvis det ikke skal være løgn, så kan jeg næsten stort set alle teksterne. Den anden ting er, at jeg elsker at lave mad. Jeg elsker at bage, og mit hus det spryder bare af, at det faktisk er noget, jeg godt kan lide. For eksempel her til morgen, så bagte jeg knækbrød, og jeg har lavet chokolademus, og hvis det ikke skal være løgn, så bagte jeg også kage. Jeg elsker at lave mad, jeg elsker at bage, og jeg elsker virkelig også at spise det. Og hvis man kigger på min kropsform, så er det faktisk heller ikke lige noget, man kan se på mig, men jeg har en meget stor passion for mad. Den tredje ting, I ikke vidste mig, er, at jeg hader folk, der smasker. Jeg kan virkelig ikke, måske mere sige, at jeg hader faktisk sådan lyde. Jeg er blevet virkelig, virkelig sådan lydirriteret, specielt folk, der smasker. At sidde i en bus, og folk spiser, eller tog, og folk spiser, jeg bliver sindssyg. Jeg putter de sidder og hører telefoner på og skruer helt op. Og normalt er jeg ikke personen, der kan lide at forstyrre andre på den måde. Men folk, der smasker, så kan jeg blive sådan helt arig og lyst til at slå folk. Måske er jeg ikke næste, der har det sådan, men folk der smasker. Den fjerde ting, måske vidste mig, det er, at jeg drikker ufattelig meget mælk. Hvis jeg havde råd til at købe så meget mælk, selvom det har man vel, så kunne jeg nok komme op på sådan en 5, 6, måske 7 liter mælk om dagen. Jeg elsker virkelig mælk. Hvem elsker ikke mælk? Det er måske lidt random, men jeg kan virkelig, virkelig godt lide mælk. Femte ting er, at jeg får altså rengøringsslip. Hvis man kommer ind i min lejlighed, kan man af og til skimme det. Ikke fordi, jo, jeg elsker at rode. Jeg har virkelig, virkelig stort rodehoved. Men nogle gange får jeg det vildt rengøringsslip. Jeg elsker at decidere at sidde og lave planer over, hvad det er, jeg skal nå i løbet af dagen. Hvad jeg skal gøre rent, hvordan jeg skal organisere ting. Decidere at sidde og lave tegninger over, hvordan ting skal stå. Jeg er meget organiseret og meget, meget rengøringsfreak. Ting nummer 6 er, at dengang jeg var lille, der spiste jeg kosmetik. Måske kan det have en del med at gøre, hvad det var, jeg valgte som uddannelse til den her dag i dag. Men jeg spiste cremer, jeg spiste læbemad og de der små cherry chapsticks. Kunne de sidde og sidde og klemme sådan en der tube ind i munden, eller bare spise en hel læb på mad på 5 minutter. Jeg kunne altså rigtig godt lide cremer og læbemad. Syvende ting er, at jeg er overtroisk. Jeg er virkelig, virkelig overtroisk. Hvis du ser en kat, sort kat går over vejen, ja, jeg spytter mig over skulderen. Hvis salt det vælter, ja, så kaster jeg salt over den anden skulder, og går jeg under en stige. Det gør jeg aldrig nogensinde i mit liv, og jeg er virkelig, virkelig overtroisk. Alt, hvad der findes mellem himmel og jord, du kan skræmme mig bare ved at sige en enkelt lille ting. Jeg tror på det. Jeg er virkelig, virkelig nem til at tro på sådan noget. Spøgelser, alt sådan noget. Jeg tror på det. Jeg kan blive skrækslagen. For eksempel, hvis vi snakker gyser, jeg elsker gyser, men en film som Paranormal Activity, jeg kan skide i bukserne over den film. Jeg kan stadig bare rigtig over at se en film som den. Så overtroisk. Jeg er meget, meget overtroisk. Den 8. ting, jeg ikke vidste om mig, det var, at dengang jeg var lille, var jeg rigtig, rigtig glad for drengeting. Så når det var min fødselsdag eller jul, så ønskede mig faktisk hele kataloget. Specielt racerbiler, actionmans og sådan noget. Og hele BR-kataloget var faktisk krydset af på min ønskeliste. Ligegyldigt hvad det var. Jeg ønskede mig alt. Specielt drengene. Hvilket er meget, meget morsomt. Jeg var måske lidt af en drengepige, dengang jeg var lille. Jeg skulle have det vildt. Og det kunne ikke blive vildt nok. Så jeg var en drengepige dengang, og det kan man nok ikke rigtig sige om mig mere. Den 9. ting, jeg er ret sikker på, at de fleste er ikke ved om mig, det er, at jeg faktisk har en ekstra hobby ved siden af YouTube og make-up, og det er, at jeg spiller musik. Jeg er født og opvokset i en musikalfamilie, og spiller selv klaver. Mest klassisk klaver. Jeg spiller guitar, jeg synger, spiller tværfløjte, har spillet blokfløjte, og vil virkelig, virkelig gerne lære at spille mange flere instrumenter. Det er lidt en hobby, jeg dyrker ved siden af YouTube. Min YouTube, før jeg startede her som beautyblogger, var en musikkanal, og jeg har stadig nogle videoer gemt, så I kan selvfølgelig prøve at like denne video, og så kan jeg måske prøve at lave en lille cover til jer med en sang på eller noget, men der skal selvfølgelig være stemning for, at det kommer op på kanalen før det, når jeg gør, fordi at ellers kommer det ikke op. Jeg gik på musikskole, og ja, jeg har optrådt rigtig, rigtig mange gange, specielt også i store vægge med efterskolen,
Men hvis der er noget, der skal på kanalen her igen, så like videoen. Skriv gerne en kommentar, at jeg gerne vil høre det, og så skal jeg nok mixe et eller andet sammen til jer. Den 10. og sidste ting kan I måske se på omgivelserne. Og ja, jeg er flyttet hjemmefra. Og det tænkte jeg skulle være en del af den her måde også ligesom at fortælle jer på, at jeg bor ikke længere som mormor og morfar. Jeg bor alene nu, og jeg er så lettet over at bo alene. Så det er super, super dejligt. Jeg har mere rum til at filme. Jeg har mere rum til at være mig selv. Og selvfølgelig, nu kommer der meget mere aktivitet her på kanalen. Jeg ved, at rigtig mange af jer, som der har set en lille sneak peek af det på Snapchat, rigtig gerne vil have en roomtour, eller en house tour, eller en lejlighedstour, eller hvad vi skal kalde det. Jeg laver ikke en lejlighedstour til jer, fordi at jeg vil rigtig gerne også have noget privatliv, noget space, som bare mit, som sådan... Ikke fordi jeg ikke vil dele det med jer, men jeg håber, at I forstår, at jeg vil rigtig, rigtig gerne vise jer mit soveværelse, mit beauty room. Men der er også lige nogle rum, der skal være min egne. Måske jeg viser jer det på et tidspunkt, men til at starte med bliver det kun en soveværelses beauty room tour. Ellers har jeg ikke rigtig andet end at sige, end at der kommer snart en favoritter langt, langt om længe op på kanalen. Og så synes jeg bare, at vi skal have det rigtig godt alle sammen, og så ses vi igen i min næste video. Vi ses!